Katrine Assels har med Tarantino Road Trip lavet en mavepuster af en ungdomsroman. Både til lærerne og til eleverne. 14-årige Maria, hun sidder derhjemme. Hun skal skrive et undskyldningsbrev til sin skole og sin engelsklærer, fordi hun har kastet en snebold i hovedet på hende. Det er lidt svært at skrive sådan et undskyldningsbrev, når man ikke ligefrem føler anger. Så historien den tager en drejning, da hun møder Space Cowboy på de sociale medier. Og sammen med ham ryger hun på en tour de force, hvor der både er kattedræbere, et fantastisk soundtrack og intertekstualitet, som alle dansklærer vil elske. En meget, meget varm anbefaling herfra. Jeg begyndte sådan set bare at gå novellesamling af Kim Fupz. Den er allerede voldsomt anvendt i folkeskolen, og med god grund. Fupz er kongen af de mundrette dialoger, og han kan sætte fingeren lige der, hvor det går ondt. Men i de her 14 noveller begynder der noget nyt at ske. Noget er ikke længere, som det plejede at være. Og så vil jeg gerne have en Aperol Spritz. Så gerne. Forfatterskabslæsning i 9. klasse. Der findes næsten ikke nogen mere relevant eller aktuel forfatter end Sara Engel. Hun har lavet rigtig mange bøger. Mange af dem har vi omtalt før. Men hun har også begyndt og kaste sig over novelle-genren og de korte tekster-genre. I Det, vi har mistet, der er vi inde i en billednovelle, som vi har indkøbt til mit CFU. En fantastisk, rørende og tragisk historie omkring et brødrepar på en flygtningebåd ude i Middelhavet. Både teksten og illustrationerne af Rasmus Breinhøj går lige i hjertet. Ifølge forlaget, så er novellesamlingen Nej af Sanne Søndergaard Sandes debut som voksenforfatter. Men ud af de 14 noveller kan i hvert fald de 6 af dem sagtens bruges i undervisningen i 9. og 10. klasse. Hej Finn, var jeg ikke lunden? Nej! Lise Villadsens meget, meget fine og poetiske historie Kvantespring handler om søstrene Astrid og Cecilie. Cecilie har angst, og det påvirker hele familien. Hun er ved at afslutte 3. G. Og Astrid går i 1. G, men lider rigtig meget under det, at hendes søster har angst. Så det her er en fin historie, der skildrer angsten udefra. Sara Engel, det øjeblik, du tvivler. En bog til 9. eller måske allerbedst 10. klasse. Det siger jeg ikke bare på grund af de 367 sider, men også på grund af temaet. En pige, Vika, er skater. Hun bliver hardcore stalket, men af hvem? En bog med indbygget spænding og masser af tematikker for de unge mennesker. Men 367 sider.